1. august 2012, og jeg er stadig på Strynø. Sidder jeg ved et gadekær, og det er fyldt med frøer. Grønne frøer ligner det. Og hvis vi er heldige, sidder jeg helt stille. Kan det være, vi kan få peget dem til at bevæge sig. Det er den 1. august 2012. En smuk sommerdag. Vi er på Strynø. Her ser vi Strynø Kirke, som er fra 1867, tror jeg nok. Bygget på resterne af den oprindelige, som er fra 1500-tallet engang. Men der er vist ikke noget synderligt tilbage fra den oprindelige.
Det var så Strynø for den gang. Takker vi af. Og måske på gensyn. Her har vi så Strynø havn. Som kun er havn. Der er ikke bygget noget by op omkring havnen. Og så har vi så hovedvejen. Der går. Her. Hele vejen op til Stryn by, som sådan ligger midt på øen, og så bare omgivet af marker hele vejen rundt.